Hej, og velkommen til denne ultrakorte introduktion til GeoGebra. Grunden til at sige, at den er ultrakort, det er nu egentlig ikke engang længden på videoen. Det er mere fordi, at vi har et kæmpestort stykke værktøj at arbejde med her. Og vi kun lige kommer til at skrabe overfladen, eller sådan lige få en kort introduktion i, hvad vi har med at gøre. Men det eneste, jeg har gjort lige nu, det er, at jeg har åbnet programmet. Så har jeg klikket det op i fuld skærm, og så ser det sådan her ud. Og vi har, hvis vi starter med at kigge, så har vi sådan nogle, ligesom i Word har vi sådan nogle, hvor du kan gemme og åbne. Du kan redigere, og du kan vise, der er nogle indstillinger, noget værktøj, noget vindue og noget hjælp. Men den, der hedder vis, vil jeg gerne lige starte med, fordi herinde er det, at vi kan vælge, hvilke af GeoGebras mange værktøjer, vi vil arbejde med i den her session. Man kan se her nogle af de mange ting, GeoGebra kan. Der er algebra, vindue, regneark, CAS-værktøj, 2 tegneblokke, 3D-grafik, konstruktionsbeskrivelse, sandsynlighedslommeregner, tastatur og inputfelt. Men som udgangspunkt, når du åbner programmet op, så er der valgt algebra, vindue, tegneblok og inputfelt, og de er alle sammen markeret med blå, hvis I lægger mærke til dem. Det er fordi, det er dem, der er åbne. Algebra-vinduet har vi herude. Tegneblokken har vi herinde, den store her, hvor vi arbejder inde i. Og inputfeltet er her, hvor vi kan taste ting, og så popper de op i tegneblokken. Men de er alle sammen dynamisk afhængige af hinanden. Det vil sige, at hvis jeg taster noget i inputfeltet, så popper det op ind på tegneblokken, og jeg vil kunne se over i algebra-vinduet. Lad mig vise et eksempel. Hvis jeg nu siger for eksempel, at jeg vil have et punkt A, det vil jeg have. Så skriver jeg A er lige med parentes, så kan du se, at den skriver selv dobbeltparentesen. Men det skal ligge i feltet 2,2. Så det vil sige x2, y2. Den satte selv sådan en lille blå hjælpeprik, og da jeg så trykkede enter, så blev den sådan lyseblå omkring. Hvis vi så siger, at B-punktet, det skal ligge i 4,2. Sådan. Og så siger vi, at C-punktet, det skal ligge i 5,3. Sådan der. Så har vi sat 3 punkter ind. Alle 3 de er poppet op på tegneblokken, og alle 3 de står herover. Nu kan jeg så gå op og bruge nogle af værktøjerne heroppe, og de er så fint inddelt i kategorier, hvis man kan sige, at hvis du skal have flyttet eller drejet et objekt eller sådan noget, så er det over i den her funktion. Alle de her knapper kan foldes ud i den der lille røde pil hernede i hjørnet. Så den første, det hedder flyt og drej om punkt. Så er der punkt på objekt, forbind, frigør punkt, skæringsværktøj, midtpunkt, centrum, komplekstal, ekstremum, rødder osv. Her er linjer. Her er noget med, altså, hvad skal man sige, tilhørende linjer, parallellinjer, midtnormal, sådan noget. Polygoner i forskellige afskygninger, cirkler, ellipser, hyperboler, parabler, vinkler, areal, længde, alt sådan noget. Spejling og drejning, tekst, skyder og værktøj til at flytte, forstørre og formindske. Men hvis jeg nu gerne vil have lavet et polygon ud fra de 3 punkter her, så klikker jeg her på den røde pil, hvis jeg vil se alle mulighederne. Jeg kan enten lave et regulært polygon, hvor alle siderne er lige lange, eller jeg kan lave et almindeligt polygon. Og hvis jeg så er i tvivl om, hvad jeg skal gøre, når jeg har klikket på det her polygon, så holder jeg musen hen over det. Det vil sige, at jeg laver en mouse over, uden at trykke. Men så skriver den polygon. Klik på alle hjørner, og til sidst det første hjørne igen. Alright. Klik på hjørner, og back to basic. Boom. Der var en trekant. Den synes jeg jo er rigtig, rigtig fin. Den er rigtig fin. Jeg kan zoome lidt ind, enten ved at scrolle på musen, ved at bruge 2 fingre på min touchpad, eller ved at bruge de her forstør og formindsk værktøjer. Bup. Sådan. Nu mistede jeg y-aksen, så går jeg ned på flyt tegnefladen, klikker og dragger, og slipper igen. Sådan. Det var helt basalt. Jeg brugte inputfeltet til at få nogle punkter op. Punkterne kan jeg også afsætte, bare ved for eksempel at bruge knappen heroppe, der hedder punkt. Klik på tegnefladen eller en linje, super. Men hvis jeg skulle afsætte et punkt i 2,5 for eksempel, så er det ikke så nemt. Man kan forbedre sin egen chance ved at for eksempel sætte gitter på, jeg højreklikker, og så klikker jeg på gitter. Akserne, de er jo på, det er x og y-aksen. Sæt det her gitter på, så blev min chance lige pludselig meget bedre, og så kan jeg sige
klik på tegnefladen eller en linje i den her punkt, og så 2,5 og 2,5. Sådan der. Du kan altid se koordinaterne på det her, så jeg kan se, at det her det er ret præcist. Noget man lige skal lægge mærke til med GeoGebra, det er, at kommaer, den bruger vi kun ved koordinater. Når du skal lave decimaltal og andre ting, hvor du normalt vil bruge kommaer, jamen så er det punktum, du bruger. Den lille finesse, den kommer til at drille jer et par gange, fordi man har en tendens til at glemme det. Men nu er det så, at vi har mulighed for at lave en masse ting, og jeg vil bare lige prøve at vise nogle af værktøjerne, men for eksempel, hvis vi nu vil have den her figur drejet om et punkt, det er her den yderste venstre, og der kan vi sige drej om et punkt, hold musen henover, vælg omdrejningens centrum og klik og træk objektet. Godt, vi siger D er omdrejningens centrum, objektet det er polygonen her, og så drejer vi polygonen omkring B, eller undskyld punktet D, sådan der, jeg skal lige se om jeg kan ramme det præcist igen. Det lykkes vist meget, næsten. Og ellers så havde vi også muligheden for, hvis vi går hen i den her spejling drejning, jamen så kan man også dreje om punkt. Klik på det objekt, der skal drejes på drejningspunktet, og så angive drejningsvinklen. Så der vil jeg så kunne bruge det her værktøj, klik på det objekt, der skal drejes om punktet, og så sige hvilken vinkel jeg må godt, så siger vi, det skal være 180 grader. Bump. Så skete der så til gengæld bare det, at jeg ikke flyttede figuren, jeg drejede den, og du kan se både den originale og den nye. Spejlinger også, for eksempel, hvis vi nu laver en linje, vi gerne vil spejle i, og linjen det skal være fra punkt C til punkt B. Jeg valgte det værktøj, der hedder linje. Du kan have valgt et linjestykke med en given længde. Men i hvert fald, jeg valgte en linje, og så har jeg en uendelig linje, der går gennem punkt C og punkt B. Så kunne man så sige herhen i dreje spejle, jeg vil gerne spejle linje, objekt der skal spejles, og derefter linjen der skal spejles i. Og jeg vil gerne spejle polygonet i den der linje. Sådan. Der er nogle forskellige muligheder for at arbejde med det her. Men tag og så prøv de forskellige værktøjer. Og hvis det er, at I har rodet jer ud i noget uoverskueligt, noget hvor I tænker, hold nu der helt op, så kan man enten bruge, ligesom på Word, fortryd funktionen, hvis man lige ombestemmer sig. Eller du kan bare, hvis det er helt af til, at du bare prøver forfra, så går du bare ind og siger ny, undlad igen. Bop. Så husk at sætte gitteret på igen med højreklik. Men jeg håber, det gav et lille overblik, og som sagt, man kommer til at kunne kombinere alle de her værktøjer. Hvis du for eksempel bruger CAS-værktøjet, jamen du kan få lavet udregninger på dine figurer, på vinkelberegninger. Du kan gå ind, og du kan sige regnearket for eksempel, så kan vi lige fjerne CAS-værktøjet igen, for det fylder jo alt sammen. Men regneark, det er simpelthen en Excel-funktion, hvor du kan lave et regneark, hvor den smider punkter ind, hvor den laver statistik, og jamen, det kan bare rigtig mange ting. Men nu har vi lige snus til det mest basale, og det synes jeg selvfølgelig, I skal lege lidt med de hjemmesider, jeg viste jer. God fornøjelse.